Vi er til enhver tid det bedste visuelle hjælpemiddel i et rum. Og så skal vi bare lære nogle teknikker. Det er det, jeg kan. Vi skal strukturere. Vi skal forberede os ordentligt. Vi skal vide, hvad er vores styrker i retning af at fokusere, at være vidende og brændende, interessante og interesserede, lyttende og værd at lytte til. Så vi skal også vide noget om vores skjulte evner. Så skal vi vide noget om vores kropssprog. At mimikken for eksempel, som vi snakkede om før, har en stor betydning. Også noget med, hvad stemmen kan gøre. Stemmen kan rigtig mange ting, men det vigtigste er faktisk, at vi taler tydeligt. Så kan vi også snakke noget om, desværre har jeg ikke en kuglepen på mig, men hvis jeg havde det, så kunne jeg jo drive hele forsamlingen til vanvid i løbet af 10 minutter. Vi bare stå og klikke med den der lille bitte ting. Helt ærligt, slap dog af, hvor stor er lyden. Den er kæmpestor, fordi den skærer bitte små stykker i vores budskab. Og derved så lægger vi gift for vores egen formidlingsevne. Så det er bare kropssprog. Det er bare de ting, vi omgiver os med. Så var der stemmen. Så er der strukturering, som jeg snakkede om, og forberedelse. Og så er der også, hvilke billeder, hvilke historier, hvilke cases har jeg tænkt mig at bruge i denne her sammenhæng. Det er så et resultat af forberedelsen. Så alt sammen er det små værktøjer, de er så små, de er så enkle. Og det jeg godt kan lide, det er at gøre folk sjove, smukke, stærke, velforberedte. Og så på den måde omdanne nervøsitet til forventning. Sådan at det ikke bliver, jeg tror altså ikke, jeg gider at sige noget den her gang, men den der, tag mig, det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi var mange flere, som sagde, tag mig.